Hej, og velkommen til Putfiskeri. Vi er på tur, og det er sommerferie, og rigtig lækker vejr. Vi er på vej til Hovedputten Tæk, hvor der skal fiskes stør og karper. Får vi se, hvad der sker. Vi er næsten lige ankommet, og jamen, lige fra jeg fik stangen ud, der var der aktivitet, og jeg har haft to bip, som hvor at jeg ikke har fået fisken, og nu tredje gang er lykkens gang, så nu har jeg fået fisk på. Nu er det bare spændende at se, hvad størrelse stør det er. Den er ikke så forfærdelig stor, men jeg tror, det er en fin stør. Det plejer at være rigtig fine fisk, han har her ved Hove. Sådan, første fisk i nettet. Når jeg så flytter fisken over i min slynge, så sørger jeg for at klippe mit bly af, så det ikke ligger og roder rundt sammen med fisken. Når man så holder sådan en stør her, så sørger man for at holde godt under mavepartiet og godt fast om haleroden. Så har du styr på fisken ved at holde den i haleroden. Taber du den ikke. Den slipper ikke væk, og du støtter den under maven, hvor dens vitale organer de sidder. Fisken er skabt til at leve i vandet, ikke til at leve på land. Så derfor så er vægten på den enormt høj i forhold til, hvad den er vant til, når den er i vand. Men en rigtig fin lille stør. Flot er den. Jeg synes bare, vi skal sætte den ud igen hurtigst muligt. Så holder vi den lige i vandkanten lidt. Bevæg bagpartiet på fisken. Sætter gang i den skæller. Og med til at få den hurtigere iltet. Og nu kan du, jeg kan i hvert fald mærke, jeg ved ikke, man kan se fisken, nu gør den det selv. Nu er den klar til at svømme væk. Så har vi fat i fisk nummer 2. Endnu en stør. Og den her er lidt større end den foregående. Så fik jeg halen at se. Seks kilo lige ud. Endnu en fin lille stør.
Den havde så endnu en krog i munden, som jeg ikke havde opdaget. Så havde en gammel rusten karpekrog i munden på den. Med noget direkte på noget tynd flet. Den har også nogle grimme lineskader. Og det er helt forkert. Det er synd og skam at fiske sådan en fisk her på sådan noget, hvor man ødelægger fisken. Men her er den. Det er en smuk fisk. Rigtig fed. Taget på Quantums Dirty Devil. Udmærket bøjle. Lad os få fisken ud i vandet igen. Men her, der kan man se de lignende skader, den har fået. At den er blevet fisket med forkert grej. Man kan simpelthen se, hvordan der er skåret line ind i, og hvordan det har siddet og arbejdet i lang tid. Nu vil jeg prøve at gennemgå lidt omkring, hvad er det, jeg fisker med. Hvorfor virker det? Støren er en rovfisk, og jamen, de kan godt lide andre fisk. Og skaldyr og krebs og alt sådan noget. Så jeg vil sige, at langt størstedelen af de støer, jeg har fanget her på den her tur, de er fanget for ham her. Den lille lokale skalle. Der er simpelthen min avnsaks og fange den skalle. Klipper mig et lækkert stykke. Med undtølt dyb den og marinerer den i en eller anden flavor. Og så har jeg et line setup med en modhageløs krog, et kraftigt forfangsmateriale, som er kraftigere diameter, altså brudstyrken er 12 kilo, men forfangsmaterialet er en tyk flet, som ikke skærer nær så groft, så den ikke laver skader på fisken. Så har jeg et sikkerhedsklips, hvor mit lodder er monteret. Det kan glide på min letcore, og det kan skilles ad, og blødt kan tages ud. Det kan glide på hovedlinen, så hvis loddet sætter sig et eller andet sted under fejden på bunden i nogle grene i siven eller noget, så kan det glide væk fra selve fisken, og det kan glide, rives helt ud. Fordelen er også, at hvis din line knækker, og du har en krog eller en fisk på krogen, så kan den svømme væk, og så svømmer den kun med linen. Og ikke med det her. Så det er klart en fordel. Udover at have fisket på skalle, man må ikke længere bruge sild i put and take fiskeri efter stør. Så det er vi nødt til at lytte efter. Boilies. Også rigtig gode til at fange stør på. Og hvad er en bøjlig, spørger du så måske? Jamen, det er sådan nogle små runde kugler med smag,
og de er lavet af forskellige ting. Nogle er lavet af fiskemel, og nogle er lavet af majs og forskellige andre sojamel og sådan noget. Og helt klart, altså fiskeflavor, fiskedufte er godt til stør. Hvis du tænker, puh, det lugter grimt, når du lugter til, så tænker støren og karpen, yes. Så boilies også yderst effektive til støren. Og sidst, men ikke mindst, grill pellets. 20 mm grill pellets. Også en rigtig, rigtig, rigtig effektiv støravn. Tager min bøjlenål. Skubber to pellets på. Det her, det er hulpellets. Man stikker ikke bare lige sådan en bøjlenål gennem en almindelig pellet uden hul. Der bruger man den. Mit pelletrik ligner mit fiskerik utrolig meget, til forskel fra, at det er et hårrik. Igen, mod her løs krog. Der er et hårrik og et pelletstop. Monterer vi pelletsene på hårene. Og så er det klar til at fiske. Pellets. Anti-tangle sleeve. Sikkerhedsklips. Lod. Letcore. Man kan også bruge andet end letcore. Du kan bruge en 060 monofilament line. Eller du kan også købe andre typer forfang. Og det letcorn gør ved størfiskeriet, det er, at den beskytter fisken mod lineskader. Det her letcorn er noget tykt, kraftig line, som er flettet og blød og ikke laver store skader på fisken. Endnu en på grillpellet. Det er hvad man tror, det er den samme som her. Så kom krogen løs. Endnu en fin lille stør. Feisty. Også i de der 5 kilos klassen. 4,5-5 kilo. Samme størrelse som de foregående par stykker. Så. Men flot er det. Det er virkelig, virkelig en fed fisk. Og den er sjov at fight. Så. Lad os sætte den tilbage i vand. Så er vi fat i fisk nummer 7. Så. Den går helt op af nogle siv lige nu, så
det er lige med at holde presset uden at presse den for hårdt. Men igen, krill. Støren er vild med krill. Jeg tror lige, jeg bliver nødt til at flytte. Åh, det er en rigtig flot karp. Det er slet ikke en stør. Det er en god, stor spejlkarp. Stadig ikke andet end aften lige oppe i overfladen, men den har ikke været oppe at få luft endnu eller noget. Og den har masser af kræfter. Det er en god fighter, den her. Så er det med at fight den stille og roligt. Ikke lægge noget tosset pres på den eller noget. Ikke når den forholder sig så meget i ro, som den her gør. Den simpelthen kører den træt. Og så er den i nettet. Sådan. Så får vi karpen til at svømme ind i. Modden selv. Eller borgen selv. Så er der styr på den. Så tager vi lige krogen. Sådan. Læg med den. Jeg er spændt på at se, hvad den her den vejer. Og altid inden man løfter sådan en fisk i sin slynge ud af vandet eller op fra motten, selvom den har lagt rigtig inden, så tjek, at den ligger korrekt, så du ikke skader dens finder, når du løfter den. Den siger 8,8 kilo. Smuk, smuk, smuk fisk. En sand fornøjelse. Det er fryd. Nå, men lad os sætte den ud igen. Den skal over i søen ved siden af. Lad os sige farvel til den her flotte, flotte, flotte fisk. Rigtig lækker spejlkarp. Taget her ved hovedputten til ikke. Sand fornøjelse at være her. Og væk er den. På gensyn. Det bliver så til et double run. Men stør på stang nummer 2 her. Fin, fin stør. Og ja, 5 kilo, så noget den stil. Sætter den ud igen med det samme. Den står og sunder sig her. Vi har en anden fisk at tage os af. Rigtig, rigtig smuk lille spejlkarp. De er super, super smukke, de karper, de har her ved Hobe. Det er fed. Den er ikke så stor, men flot er den.